Velkommen til Komedieteatret. Om kort tid har vi premiere på vores nye festlige komedie, Færdig med 40. Kom med ind og få et kig bag kulisserne. Undskyld, Joy. Ja, lige et øjeblik. Jeg tror altså ikke, at den er bagt er rigtigt. Kan man ikke bage sandkage i sådan en mikroovn? Joy. Lidt øjeblik. Det passer altså rigtig dårligt nu, Karsten. Jeg er lige i gang med noget. Henrik? Ja, Må vi lige... det passer altså rigtig dårligt lige nu. Okay? Ja, okay. Josefine er vores nye unge skud her i Komedieteatret, så derfor er Troels ved at sætte hende ind i de sidste ting, så hun kan blive en blændende skuespillerinde. Ja, du skal prøve, Troels, du skal prøve at gå væk fra det der. Og gå tilbage. Du skal trykke 2 gange. Tryk 2 gange. Og så taster du bare nummeret ind. Og så... Så skal du trykke. Du trykker. Du kan ikke huske nummeret. Det er fordi, der er så mange numre i. Prøv at gå ind på Facebook. Gå ind på Facebook. Men jeg er ikke med i Facebook. Har du ikke Facebook? Nej. Undskyld, Anders? Ja, det passer meget dårligt lige nu. Hvad fanden laver du? Jeg siger, kom i gang! Jeg har fået kaffe endnu, så må du altså ikke... Jeg bliver nødt til at tage den her. Nej, Vi når det aldrig! Bare rolig. De skal nok nå det. Glæd jer til Færdig med 40.